Yes. Og record, ja. Så kører du bare. Super. Det kan ikke gå galt. Når i pausen, der stopper jeg bare på, trykker bare på stop. Ja, nemlig. Hej, det er kameramanden her. Det er kameramanden. Skøn. Jeg kom først. Skub med en, Gustav! Gustav! Det er vigtigt, du skubber med en. Op på banen og spille, hvis vi skal bruge dem. Det er ikke noget at vente så langt tilbage. Luk sådan, luk sådan! Hvad laver han? Hold da lige! Hvad laver han? Bare kom med! Hjælpe, hjælpe! Hej. Jan. Hvad siger du? For helvede. Lad igen! Rundt! Jeg skal væk, kom nu! Godt mig, godt arbejde, kom Søren, kom Søren! Kom Søren! Kom med, Gustav, kom med! Det er godt, det der! Yeah! Sådan, drenge! Kom så, Lysing! Hey! Kom så! Videre! Opdæmme! Benjamin! Ikke følg med helt op. Fortæl Gustav. Han er højere i stedet for. Lige derinde. Kom Søren, kom Søren! Tryk en lille smule imod. Yes, ud, kom banen, stor! Støtte! Okay, videre, kom videre! Snak sammen, kom! Fejl i hinanden! Kom, tæt! Den er ikke, vi har så det øje. Hvad siger du? Vi løfter. Ja, nemlig. Løft, jeg skal. Den er mål, den mål! Ja, nu ser det bedre, altså. Det er mulighed! Lige spørg Rasmus. Kom igen! Bliv på plads, snak sammen!
Bare bliv der, Oscar. Bliv der. Hold lidt op også. Yes, der. Yes, kom bare, gutter, kom. Også i det der, kom også i. Yes, rundt. Alexander. Kom så, kom så. Det er ud. Oliver, vi luk. Kom med ind i banen, Gustav, med ind i banen. Hvad er muligheder? Hvad er muligheder? Gustav, søg med. Vi vil, Frederik, nu med. Kom lige op. Pas kom op. Lyt det. Alexander, bliv støttemulighed nu. Vi skal vente på dig. Nej, hvad er sådan? Luk de to bagud. Det kommer højt. Det kommer længere ned. TT! Vent det. Først på! Godt, Benjamin, næste! Igen også. TT! Vent det. Gør det højt op. Kom Alexander, vent spilmulighed. Kom nu. Alexander, vær tydeligere. TT! Og vi har bolden løst der fra modstanderen. Videre, kom! Bænje rundt! Lad være med at falde for langt hjem! Bænje rundt! Fald! Rundt! Næste bæk, kom nu! Kom med, Gustav. Gustav, fald lidt, Gustav. Miles, kom! Så kom med op. Tempo! Nej, hvad er det så? En af skub med herover. Støt igen, Alexander! Yes! Kom, Oliver, tæt på mand. Søren, lidt frem, mig ved ind under mig. Der er for stille! Væske, kom! Yes, jeg skal vinde den! Du er for højt, Alexander, du er for højt! Alexander, du spiller ikke kun manden lige nu! Kom, Ivan! Sådan, Ivan! Kom, Oliver! Kom, Gustav, tæt på en mand, Jeg skal kræve nogle bolden noget mere. Det skal vi lidt over af. Kom, Gustav. Godt. Indgår, sæt ham igen, Indgår. Kom op. Vi skal løbe i fald. Pas, du der på. Kom on, shit.
Mund. Det er en god position, Alexander. Sig noget til ham. Kom, Gustav. Christian, snak til ham. Silas, snakke. Oliver, Mund, tæt på derinde. Mund, kom så. Vi skal bare være tæt derinde. Vi skal gerne komme tilbage, men vi må ikke vente på det. Kom, Gustav. Ja. Jamen, jeg er på bane 1. Jeg er kameramand. Jeg står lige heroppe, hvis du ser midt på. Står der en stallet her. Hallo. Gustav, skub op igen. Det er det. Okay. Vej lidt imod Søren. Fald lige lidt ind. Kom ud der. Gutter, der skal vi sidde! Hey, gutter! Ikke for nemt. TT Christian. En op på ham der. En under. En begge to. Kom, Gustav, mere. Kom nu, Gustav. Støt ham! Kom! Hey, Bill! Hey, Christian! Vi skal spille mere den der vej. Lige nu spiller vi kun sådan her. Vi skal variere det, okay? Ja. Pas på, Lysing! Kom! Det er dig, Asger. Det er ikke noget. AGF! Vi skal prøve at tænke lidt mere i den her retning. Det betyder ikke, at vi bare skal slå lange bolde, men vi skal spille lidt mere sådan der. Lidt mere i længere retning. Yes. Og så en Alexander. Alexander, det er dig, vi skal spænde på. Alexander, vi skal vente på dig. Benjamin, klar her. Kom, Benjamin. Godt, Oscar. Ned igen, Oscar. Ned igen. Jeg skal passe på, ikke første gang. Kom, TC længere frem. TC længere frem. Ingen grund til, at vi løber derned. Godt, Oliver. Og for mange, der står stille.
Asger! Asger! Brænder på. Fantastisk, at du gerne vil søge ind i banen. Men for få du ikke gør det for tidligt, okay? Vi bliver nødt til at stoppe med at have lidt bredde på. Ja. Nu skal I hjælpe, drenge. Frederik, det er rigtig godt rum, det der. Frederik! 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 Godt rum! Rigtig godt rum! Kom, sæt det i gang! God bold, Oscar! Bare luk ham der, angriber. I restforsvaret. Og så en, der går under som smiver. Og Christian, TT. Der er et Alexander lidt mere, hvor han skal placere sig. Snak til ham. Christian. Når TT går op, og du ned. Ja, det er fint. Kom, Karl, kom! Trykke, Karl! Bare kom, Søren, bare kom! Bare slet den her. Godt, Conrad! Støtte ham, Karl! Støtte! CT! Conrad, husk at komme med op der, så han ikke kan vende i det. Bevæg jer for ham! En ud, kom Højberg! Kom videre, dreng, kom videre! Alexander! Rolig, kom! Alexander! Frederik, Du står for højt. skal du spare, så du står for lavt. Når vi har bolden, vi står 5 meter for højt. Lige med at finde rum. Sæt dig i midten. Selvom at det udgangspunkt er lidt til længere venstre, ned. så vender over det hele, okay? Bare kom ind i banen, Gustav. Og så skal vi bare længere med ind. Højberg, han skal ikke vende! Og naturligt, Oliver. Stærkt arbejde, Oliver. Kom, Benjamin, kom, tæt! Godt, ja. Benjamin. Kom, Majman. Og TT ud! Godt lavet, I to. Godt, Conrad! Sæt de fire på midten. Hele tiden skift positioner. Hele tiden finde et nyt rum. Marius, så må du råbe noget højere. Nej? Det er jo ikke viskeleje, det her. Vilas, videre! Lidt ned, Mario. Lidt ned. Mario, hvis du ikke står for højt, han kan ikke spille dig. Så kom lidt op. Snart længere ind i banen der. Vi står ikke så langt ude.
Det er virkelig godt. Det er god rum, du hele tiden finder. Og rundt. Christian TT fremragende. Kom Gustav! Hele vejen, Gustav! Hele vejen! Lasse også. Fint, drenge! Næsten! Godt spillet, Oscar. Næsten! Prøv at se, om du kan komme længere ned, inden du slår indlæg. Ikke slå det så tidligt hver gang. Alexander! Hey! Vi gør mange rigtige ting, men vi bruger for mange berøringer. Det kunne være fedt, hvis vi spillede på første berøringen. Christian! Spørgsmål! Den skal jeg være fat i. Fejlberg! Støt Karl noget hurtigere! Tag imod den! Længere op, Christian! Længere op! Spil den foran hinanden, mand! Fremragende, mig, mand. Christian, når TT har bolden, og der er så meget rum foran, der skal lidt længere frem, så er det rundt til at løbe her på midterlinjen. Okay? Så kan vi godt trække lidt frem, og så skal vi spille den foran hinanden. Vi spiller hele tiden på hinanden, spiller den foran hinanden. Og hold linjen der. Det der. Godt, Ossi! Stærke mål, godt mål. Godt mål. Kom på ham. Bare gå på, mand. Med igen, Son! Kom on! Fremragende kant. Godt returløb. Godt, Benjamin, godt du hurtigt omstiller dig her. Går vi lidt over. Og det er mig, ven lidt. Søren, fald ned. Kom op. Godt.
Tæller, drenge! Og det er flot. Videre, Conrad, videre! Videre, hey! Videre! Nu skal vi aftale det! Drenge, nu skal vi aftale det! Fremragende spil, gutter! Det er fordi, vi spiller på få berøringer. Gør det noget mere? Okay? Færre berøringer. Super, Frederik og Oscar. Det er fordi, vi hele tiden laver dynamiske løb. Hele tiden bevæger os. Kig på hinanden derinde. Husk at vejlede, Frederik. Håndhav. Videre, Morten, videre! Op og videre! Kom, Benjamin, kom! Godt der tilbud dig! Godt, Benjamin! Under ham, TT. Kom, Benja, kom, Benja! Pres videre, Søren! Pres! Og Søren! Stærk, Søren! Sådan. Fremragende! Conrad, Kammer! Jeg kan godt tænke os, at vi lige prøver at spille lidt med den hernede. Ja, husk at være opmærksom derude for Oscar. Helt, vær opmærksom på indløb, ikke? Følger med. Hvis de to store først bliver Kom. Bagrum! Gustav! Fremragende bolden! Stopper I med at dømme offside! Jeg har min sort, der dømmer! Vi spiller kraftigt med færdigt! Kom op igen, Gustav! Godt at sige. Oliver, det er fremragende arbejde! Godt, Oliver! Godt, Fejlberg! Kom, Karl! Møde Karl! Godt arbejde, Jimmy! Fejlberg, Oliver, rigtig godt! Vejled! TT, Christian, en op, en under. Kom. En op, en under. TT, klar. Christian, bare bak lidt. De er bagud. Ja, var det godt, mand. Christian og TT. Når vi har den her, hvor vi havde lige før, når Christian var på ham, gå under ham og hjælp ham. Så kommer vi vise, at dig, der har den.
ikke kommer for højt op, Alexander. Godt, Benjamin. Hold fejven. Godt, Benjamin. Første gang. Mød den nu. Præcis, Maja, Søren. Præcis. Godt, Karl. Også i en central med dig, kom. Vilas, snakke nu, kom nu! Fald, TT! Fald! Gustav, bare skub lidt tættere på spillet. Godt! Kom, Ivan. Søren ind under. Stærk, Søren. Kom, han arbejde. Godt op, Ivan. Kom, Ivan. Søren. Ja, mere! I gang! Tænk igen. Luk ud af munden. Lyd, Olli. Rigtig godt. Kom med, Gustav. Hjælpe. Rossi! Fandme i orden. Okay? Gustav, lad dem ligge. Kom her. Alexander. Alex, Du prøver op, Olli. Klar til Palle! Få I står for højt! Klar til Palle! Få en kamp med. Kom, Gustav. Kom, Ivan, Gustav. Pas. Godt arbejde, Konrad. Godt, Asger. Bliv ved, Asger. Kom nu. Med os. Kom, Mund, Gustav. Kom, Mund. Gustav, hjælpe, Gustav. Kom, Christian, med. Godt, Rossi. Godt arbejde, Godt, Vilas! TT, fald! Så en lille smule meget med under. Fald! Stærk, Benjamin. Godt, Kammer. Godt, vi spiller. Mund, Gustav, ja her. Godt til. I kan sagtens. TT! Fald nu bare, drenge. Fald, kom! Men dommer, der er jo to om den der fysiske duel. Amager, Amager. To store drenge, der løber og slår en bold. Gustav. Konrad. Alex, lidt op. Alex, op. Christian, længere ind. Det er I nu der. Kom on. Inde, Mario, inde! Ja, men du skal med. Hey! Come on, man.
Kom også lidt med banen. Ind i banen også. Asger. Længere ud. Også lidt centralt. Bæk helt ud, bæk helt ud. Kom, Gustav. Kom tæt på, Benjamin. Så dybt, bæk. Kom dybt. Ja da. Op, støtte. Så mange, der løber og kigger på ham. Hvad siger du? Hvad? Gustav. Fortsæt. Godt arbejde. Tæt. Kom igen.